Hvis du vender dig tilbage, er du så tilfreds med den vej, du valgte at tage? Eller er det her, du stopper, bryder ud og stikker af? Hvis du kigger dig omkring, genkender du så refleksionen fra dine ting? Eller er de blevet matte, dit billede falmet og tørret ind? Hvad betyder livet uden eventyret? Hvordan finder vi ro og slår rødder, men bliver ved med at gro? Kan vi nøjes med et sted at bo, eller længes vi ud? Søger vi en person? Er det pointen i vores generation? Behøver vi egentlig nogen for at folde os ud? Eventyr eller desertion? Når jeg vandrer for mig selv, kan jeg mærke noget, jeg troede jeg havde drukket ihjel. En indre glæde, lidt dopamin fremkaldet uden hjælp. Jeg troede lykken var at være to, men uforudsigelighed har altid givet mig ro. For så er der mere at hente, mere i vente, mere at få ud af dette liv. Og hvad betyder livet uden eventyret? Hvordan finder vi ro og slår rødder, men bliver ved med at gro? Kan vi nøjes med et sted at bo, eller længes vi ud? Finder vi vor person? Er det pointen i vores generation? Behøver vi egentlig nogen for at leve fuldt ud? Eventyr eller desertion?